85, 58. 85, 58. Nej, undskyld, 13, 58, 13. Gentagte. 64, 04. 6404. Det med at stå i fagforeningen dengang, det var altså ikke noget, der var velset fra ledelsens side. Der gik jo en op og ned af ryggen på os, og så om vi nu sørgede for at svare det, der ringede. I kan få mig til at gå op og sige goddag til forstanderinden, men I får mig ikke til at neje. Vi skal være der, hvor tingene sker, og det er jo noget nyt i forhold til at være i TDC. Her med de sidste fratrædelser, jeg kalder dem altid fyringer, det er jo, at vi kan godt mærke, at kapitalfondene de har taget over. I 1876 opfandt Graham Bell telefonen. Allerede i januar 1881 åbnede Københavns første telefonnet med blot 22 abonnenter, og året efter var tallet steget til 400. Kun 3 år senere, i 1884, opfandt Danske Telefonarbejdere fagforeningen. Foreningen for arbejdere ved det elektriske fag. Det blev hurtigt til Telefonarbejdernes fagforening. Den har nu eksisteret i 125 år. Godt 50 telefonarbejdere fra Københavns Telefonaktieselskab, KTAS, gik sammen, og samme år blev fagforeningens fane indviet. Kundskab er magt, stod der på den. Hvorfor blev det fagforeningens motto? Der er jo ingen tvivl om, at de mennesker dengang vidste, at teknologien den vil jo skifte hele tiden. Og det, der er vigtigt, det er jo, at når man har medlemmer, at de er veluddannede. Så jeg vil tro, at det, der skete dengang, det var, at man sikrede i hvert fald, at folk skulle uddannes ordentligt. Og det er jo en af de ting, der altid har været højsædet i vores afdeling alle årene igennem. KTAS var i mange år en arg modstander af fagforeningen. På opslagstavlerne stod blandt andet, at tale om fagforening er forbudt i arbejdstiden og på selskabets grund. Og det var slet ikke nemt at være fagforeningsformand. Hver gang de fandt en ny formand, så gjorde ledelsen ham enten semester, eller også kunne man risikere at blive fyret. Så det med at stå i fagforeningen dengang, det var altså ikke noget, der var velset fra ledelsens side. Det var mændene, der organiserede sig. Kvinderne, telefonistinderne, kom først med på vognen i 1913, da de etablerede Københavns Telefonistforening, afdeling 8. Da telefonen kom til Danmark, blev abonnenterne betjent af borgerskabets velopdragende, ærbare døtre. De skulle være ugifte. I begyndelsen var der ikke så travlt på centralerne. Telefonisterne kunne nemt passe et håndarbejde ved siden af, men det var så som så med lønnen. De fik blot lidt lommepenge, de såkaldte nålepenge. Der blev også lagt stor vægt på en pletfri vandel hos de unge telefonistinder. Og der var ikke plads til sidespring, da 91-årige Ulla Larsen startede i 1935. Der arbejdede en på den arbejdsplads, hvor jeg kom ind, som i sin tid havde været tjenestemand. Og så fik hun et barn uden for ægteskab, og så måtte hun rejse fra centralen. Og så gik der nogle år, og så søgte hun ind igen, men hun kunne ikke blive tjenestemand, men hun blev kommet ind som det, man kaldte vikar dengang. Telefonistinderne ville ikke finde sig i, at ledelsen blandede sig i deres privatliv. I 1920 blev mange års opsparet irritation udløst. De gik i strejke med krav om ret til at blive gift, højere løn og at blive tjenestemænd med pension. Strejken brød ud nytårsaften i 1919, og den varede i 6 uger. De gik strejkevagt i den kolde tid, iført de såkaldte balladehatte og lune movedisser. Og det, de fik ud af det, det var jo faktisk, at de først og fremmest fik lov til at blive ansat som tjenestemænd, og de fik bedre lønvilkår, og så fik de selvfølgelig lov til at gifte sig. I mange år var arbejdet som telefonistinde præget af en streng disciplin. Der var egentlig ikke så meget sjov, fordi det var næsten, jeg vil ikke sige kæft, trit og retning, men altså lidt i den retning måske. Der gik jo en op og ned af ryggen på os, og så om vi nu sørgede for at svare det, der ringede.
Og så hvis ikke man gjorde, så fik man et prik i ryggen. Forstanderinden svævede over vandene og skulle nærmest behandles med erbødighed af de undergivne. Det oplevede 79-årige Gerda Gravesen i 1959. Da jeg kom, så var det sådan, at når man kom ind i salen, så skulle man gå hen til forstanderinderne og neje og sige godmorgen. Det kan jeg huske, at det gjorde jeg altså ikke. Jeg sagde, at I kan få mig til at gå op og sige goddag til forstanderinden, men I får mig ikke til at neje. Jeg har været gift, og jeg er alene med 3 børn. Jeg går ikke op og nejer for en forstanderinde. Det gjorde jeg ikke. Man kiggede lidt, men jeg gjorde det ikke. 15:30. Jeg kan da huske en gang, hvor jeg sad med en abonnent. Det har altid været lidt finere at være telefonistinde end så mange andre job. De havde grønne uniformer på, når de var på arbejde. Og på uniformen kunne man se, hvor langt de var nået i karrieren. En tjenestemand havde for eksempel 2 striber på kraven. Ingen var i tvivl om sin plads i hierarkiet. Og hvis telefonisten ikke var høj nok, kunne hun altid passe mellembys, hvor hun ikke skulle række så højt. Man skulle have en vis højde. Det havde jeg ikke just, for jeg er ikke så høj, men jeg kom der igennem, og der var også pladser, man kunne være, hvor man ikke havde brug for den store højde. Sådan et sted, hvor jeg begyndte, det var det, der hed mellembys i gamle dage. Man skulle dreje på sin drejeskive ME, og så kom man til mellembys. Så blev man noteret, hvis man skulle tale med for eksempel Roskilde, blev man noteret på en lille kupon, og så skulle man selvfølgelig opgive sit eget nummer, så der kunne blive ringet tilbage, når der var en ledig linje. 2009. Et pænt sprog var helt nødvendigt for at blive telefonistinde. Jeg var københavnsk, som de sagde. Jeg var for bred i talen. Jeg skulle sige pænt taga. Jeg sagde taga. Og sådan. Så skulle jeg jo sige vester, og jeg sagde vester. Sådan der. Så jeg skulle altså lære at tale lidt pænere. Vester. Telefonistinderne skulle passe deres arbejde. De måtte ikke tale med hinanden, ej heller drikke kaffe, og de måtte ikke bare forlade deres plads, hvis de skulle på toilettet. Så kunne man jo ikke rejse og gå på toilettet, uden at man skulle vende sig om og spørge ens overordnede, om man måtte have lov til at gå på toilettet. Og så skulle der en ind og afløse en i pladsen, før man kunne gå. Mens telefonistinderne havde deres at slås med, havde telefonarbejderne et yderst farligt arbejdsmiljø. De skulle springe fra tag til tag, når der skulle trækkes kabler. Og der var ingen form for sikkerhed. Der blev trukket kabler både sommer og vinter, hvor tagene var glatte. Og det er ikke så mange år siden, at telefonfolkene klatrede op i masterne på denne måde for at foretage forskellige reparationer. Det var jo dengang, man havde tårnnummer, og tårnnummerne dengang, de stod jo op på hustagene, og det var utrolig farligt arbejde. Danmark blev hurtigt en af verdens mest telefonsnakkende nationer, og telefoncentraler skød op både i byerne og på landet, hvor centralen blev passet i den lokale brugs. Og så måtte kunderne i butikken vente. For at telefonerne fungerede, skulle der ikke alene være telefonister til at betjene abonnenterne, men bagved det hele var der en stab af montører og teknikere, som sørgede for, at teknikken var i orden. Mekaniker Godfred Sørensen begyndte i 1959 som aspirant på Ryvang Central. 5 mand passede teknikken. Nu står vi ved en af de gamle DEMI-centraler, 7A1-centraler, og den krævede altså utrolig meget vedligeholdelse og smøring, som man eventuelt kan se her på billederne, hvad vi skulle foretage at skifte tandskiver og rense meget. Der var meget rensearbejde, for det er der mange vælgere, der roterede rundt og skulle danne kontakt. I midten af 1950'erne begyndte telefonselskaberne at gøre telefoncentralerne fuldautomatiske, og først i slutningen af 1970'erne var telefonistindernes æra forbi. 4 telefonselskaber dækkede dengang Danmark. KTAS, Fyns Kommunale Telefonselskab, Jysk Telefon JTAS og Statstelefonen i Sønderjylland. De sluttede sig senere sammen og blev til Tele Danmark, det nuværende TDC.
På den faglige front skete der også noget. Telefonfolkene besluttede at etablere en landsdækkende organisation, Centralorganisationen for Telefonstanden i Danmark, hvor jyder, sjællændere og københavnere gik sammen i 1909. Senere blev det til Telekommunikationsforbundet i 1994, hvor Dansk Teleforbund og Dansk Telesamvirke sluttede sig sammen. Og i 2003 fusionerede Telekommunikationsforbundet med Dansk Metal. På det tidspunkt havde forbundet 12.000 medlemmer. Teknologien har udviklet sig med stor hast i telesektoren de sidste 125 år. Det har løbende påvirket antallet af medarbejdere, og det har de sidste 20 år ført til adskillige konfrontationer mellem fagforeninger og telefonselskaberne, der forhandlede samlet i de samvirkende telefonselskaber. I 1987, den 1. april, kulminerede det i et kæmpe møde i KB-hallen på Frederiksberg, hvor 3.000 telefolk gav deres utilfredshed til kende med overenskomstforhandlingerne. Mødets deltagere krævede seriøse forhandlinger og protesterede mod direktør Per Amnisbøls ledelse af telefonselskabernes forhandlinger. Mødet lagde et stort pres på telefonselskaberne, så det endte med forlig. I 1993 var den gal igen. Overenskomstforhandlingerne endte i forligsinstitutionen, men først skulle arbejdsretten afgøre, om telefonfolkene måtte strejke. Telefonselskaberne mente, at strejkevarslet fra de 3.000 telefonfolk var ulovligt, men det sagde arbejdsretten altså nej til. Så nu slutter de sig til de 2200 telefon- og kabelarbejdere, der nedlagde arbejdet i går morges. Så du er en glad mand, der nu gerne vil gå i konflikt? Ja, altså konflikten i sig selv er vel ikke det, vi helst vil. Vi vil hellere opnå et resultat, som tilfredsstiller vores medlemmer og teleselskabernes medarbejdere. Så skal I lige. Den 29. januar 1997 var en sort dag for medarbejderne i Tele Danmark. Medarbejderstaben skulle skæres ned med 2.500, og så blev arbejdet nedlagt. De fyringstruede medarbejdere i Tele Danmark holdt store møder over hele landet i dag. Blandt andet i Aalborg og Aarhus, og godt 2.500 fra Sjælland og Lolland Falster mødte op i KB-hallen i København for at protestere mod de bebudede fyringer. Formanden for Teleforbundets afdeling 1 var utilfreds med, at der skal ansættes 500 nye medarbejdere, samtidig med, at 2.500 skal fyres. Jeg har forstået, at det er chefskredsen, der skal skiftes ud, så man får 500 dygtige ledere fremover. Tele Danmark blev samme år, 1997, solgt til amerikanske Ameritech, og staten fik nogle rare ekstra milliarder i kassen. Henning Dyremose, tidligere konservativ finans- og arbejdsminister, blev i 1998 administrerende direktør for Tele Danmark. Den 12. maj 2003 lod Henning Dyremose en bombe springe. 1.650 medarbejdere skulle væk. Det var hver 10. medarbejder i virksomheden. Henning Dyremose gjorde TDC klar til salg, og i januar 2006 blev virksomheden solgt for 100 milliarder kroner. Danmarks historiens største handel. 5 kapitalfonde havde slået sig sammen i selskabet Nordic Telegraph Company, som gav TDC's aktionærer et godt tilbud. Men ATP ville ikke acceptere. ATP har 5,5% af aktierne og blokeret for salget. Men det endte med, at TDC blev solgt til kapitalfondene. I juni måned fratrådte Dyremose og blev bestyrelsesformand. Det gav en klækken i bonus, formentlig mellem 80 til 100 millioner kroner. Fagforeningens medlemstal daler støt og roligt. Derfor besluttede Metal Tele afdeling 1 og Metal Tele afdeling 12 at slå sig sammen den 31. maj 2008 på god gammeldags fagforeningsmanér til Metal Tele Øst. Vi står over for store udfordringer. Vores største arbejdsplads, TDC,
der er købt af 5 kapitalfonde. Ja, de har kun et i hovedet. Det er, hvorfor de forvaltede deres penge bedst. Det betyder, at der bliver solgt ud fra vores arbejdsplads. Der bliver solgt ejendomme. Der bliver solgt virksomheder fra, og man fyrer løbende medarbejdere. Og hvis der ikke er mulighed for at fyre flere, ja, så begynder man at outsource os. Det er jo en af de udfordringer, vi står for i den nye afdeling. Den nye fagforening havde 5.300 medlemmer, da den blev stiftet. Kort før jul 2008 var medlemstallet faldet til 4.849. Det skyldes fyringer og outsourcing. Medarbejderne i telefonhuset på Borups Allé i København har nedskæringerne inde på livet. Det har blandt andet kunne mærkes i nummeroplysningen 118, hvor 500 job var i fare, og i callcentret Hotline. Selve behandlingen af medarbejderne i forbindelse med den udlicitering, der har været, den har, synes jeg ikke har været særlig rar fra regeringens side af, ved at sige, at de ikke fulgte naturligt med over til et nyt selskab, hvis de skulle overtage sig et nyt selskab. At de stod faktisk for en fyring omkring 450-500 medarbejdere. Nummeroplysningen vandt licitationen og slap for outsourcing. I det nye UC, som overvåger tv-kanalerne i hele landet, er medarbejderne optimistiske. Vi bliver ved med at fremtidssikre ved at finde på nye gode projekter, der er holdbare. Og der er mange undervejs, som det bliver rigtig godt, og vi har et godt produkt. Ikke? Udviklingen går hurtigt. I 2008 er antallet af medarbejdere i TDC faldet med hele 16,4%. Hvordan har medarbejderne reageret? Der har været lige fra glæde til stor skuffelse. Og vi må nok sige, at nogen har været glade for fratrædelserne, fordi de var op til års og ligesom ville gerne ud af arbejdsmarkedet. På den måde så har det jo fungeret godt, men der har jo været utrolig mange, der har været ked af at skulle forlade en god arbejdsplads, som de har betragtet TDC som. Men det har jo også betydet nu her med de sidste fratrædelser, jeg kalder dem altid fyringer, det er jo, at vi kan godt mærke, at kapitalfondene de har taget over. Det er jo en helt anden måde, der bliver afskediget på nu, fordi at man skal jo nå en bundlinjeresultat hver eneste år, som skal give overskud til kapitalfondene. Mere end 200 medarbejdere blev i 2008 outsourcet til mobilfirmaet Ericsson, blandt andet de TDC-folk, der sørger for, at sendemasterne er i orden. Hvad har det betydet for dem at få en ny arbejdsgiver? En ny spændende fremtid. Vi skal være en virksomhed, som ligesom har teten inden for mobilbranchen. Vi skal være der, hvor tingene sker, og det er jo noget nyt i forhold til at være i TDC og købe sig ind hos Ericsson for at lære tingene. Nu fylder telearbejdernes fagforening 125 år. Eksisterer den om 25 eller om 100 år? Vi har jo altid haft en meget, meget stærk TR-kreds, og vi har også haft nogle stærke afdelinger, som har været med til at stille dagsordenen i TDC. Og TDC er jo godt klar over, at man kan ikke komme udenom fagforeningen. Mit navn er Vinter. Det taler med Gentofte Central. Jeg drejede 13, 35, 42. Ja, de må undskylde, de kom ind til 33. Nå, det var jo undskyld. Jeg må bede dem kalde igen.